tilbage med breaking news. Ja. Kæmpe syreudslip i Aalborg Fjord. Og vi stiller nu om til vores reporter Siv Nordahl, som befinder sig ved Aalborg Fjord. Siv Nordahl her. Jeg befinder mig ved Aalborg Fjord, hvor det uheldige syreudslip er henne. Som vi kan se er fjorden spærret af, og tilbage til studiet, hvor Nick Poulsen befinder sig. Vi stiller nu om til vores ekspert, Michaela Christensen, som vil fortælle os mere om denne hændelse. Vi er også tæt ved havnen, Aalborg Teknisk Gymnasium, hvor vi lige vil høre elevernes, eller forbipasserendes mening. Så det er en lille vokspop, vi har med at gøre her. Hej. Må vi lige forstyrre dig lige i 5 sekunders tid? Hvad synes du om det her syreudslip i Aalborg Fjord, som vi har hørt en del om? Jeg synes ikke, det er særlig godt, fordi det er en skade af miljøet. Og jeg er meget sådan miljømenneske. Ja. Tak for det. Vi går videre. Ha' en god dag. Tak. Og nu befinder vi os inde på Aalborg Teknisk Gymnasium. Og hej, må vi lige spørge dig om et spørgsmål lige i 5 sekunder? Ja. Hvad synes du om det her syreudslip, der har været i Aalborg Fjord? Jamen, jeg synes, det er forfærdeligt, fordi der er jo meget liv ude i fjorden, der kan komme til skade ved hjælp af det her. Eller på grund af det her. Så. Ja. Har du en lille tilføjelse? Nej. Tak for det. Og nu befinder vi os i et laboratorie sammen med vores ekspert Michaela Christensen. Hvad er definitionen på en syre og en base? Ja, så en syre er et stof, som kan afgive hydronion. Og derimod vil en base optage en H+-ion. Hvad er en syre-base-reaktion så? En syre er en molekyle eller ion, som kan afgive en hydron. En base er også en molekyle eller ion, som optager en hydron. Hvor finder vi så syre-base i hverdagen? Der findes forskellige syrer i madvarer, som f.eks. frugt, mælkeprodukter, kaffe og cola. Der er også f.eks. syre i rengøringsmidler, som kan opløse kalk og metal. Og i andre rengøringsmidler, som er basiske, kan opløse fedt, og nogle kan slå bakterier ihjel. Hvad vil det sige at måle pH i en opløsning? Her ser vi på, hvor sur eller basisk en opløsning er. En syre og en base, der kan omdannes til hinanden ved optagelsen. Med henholdsvis tab af hydron, altså en H+-ion. En base korresponderende syre er således den syre, der dannes, når basen optager en hydron. Ja. Det var en god forklaring, så vi alle kan forstå det. Hvad er en syre-base-titring, og hvad kan en syre-base-titring bruges til? Det er en metode, vi bruger til at finde koncentrationen af en opløst syre-base-titrering, er hvor ukendt koncentrationen af en syre bestemmes ved brug af en basisk titrervæske af kendt koncentration. That's all, folks. Babyen der græder. For helvede, jeg hader nogle af børn. Nej, det her det skal man ikke gøre. Tag. Det er ikke det, du skal fokusere på nu. Hvad skal jeg sige? Ej, Siv, for helvede. Du bare løb, det gjorde han jo. Godt, nu har vi det. Andreas! Stop nu! Prøv at svømme ind. Han har ingen holdning. Jeg vil spørge ikke om.